Nu? Okay. Vi skal afsted nu. Nu! Lige nu! Velkommen. Det er en alvorlig dag. De har taget Trille. Hvem er skurken? Jeg har her en mail, som fortæller, det er Bombe Jens, Springer Janni, Kage Rikke, Gummi Hans og endelig den farlige lille Lisbeth. Hvad? Kids, nu skal der handles for TPOE og for Danmark. Har du Trille? Har du Trille? Har du Trille, du skal dø. Ej, du er ikke slå Trille ihjel. Trille skal dø. Kom, se, det er sent, fint. Trille skal drikke. Du skal være sød med Trille. Jamen det er jo bare, det er Trille. Trille skal dø. Trille, ja. Hey, stop. I skal ikke forbi her. Pis! Vi må til plan B. Vil du ikke have en kage? Nej, hvor lækker. Er den til mig? Ja, den er til dig. Rigtig lækker kage. Ja. Ej, hvor dejligt. Hvad laver I? Hvor er Trille henne? Jeg siger ikke noget. Sig det, eller vi skyder. Okay. Gummi Hans har Trille nede i vaskekælderen. Det kommer ikke fra mig. Okay? Tina, jeg vidste, I ville redde mig. Nu du skal slå Trille ihjel. Du har ikke slået Trille. Jeg slår Trille ihjel. Trille skal dø. Trille skal drikke elixiren. Trille. Jeg tror, Jens er derinde.